Velkommen til vores webinar omkring automatisering af ELISA. Mit navn er Tony Nielsen, og det bliver mig, der skal underholde jer den næste cirka halve time omkring det her spændende emne. Food Diagnostics blev etableret i 2002, og vores fokus ligger på fødevareanalyser, og vi er godkendt af Fødevarestyrelsen som rådgiver på området. Vi er cirka 25 ansatte i Danmark og Sverige, hvor er cirka 30% af akademikere. Vi handler med stort set alle fødevareproducenter i Skandinavien, og hvor vi har 23 års erfaring med ELISA, og 18 år, de sidste 18 år har vi arbejdet med at blandt andet implementere det på robotter. Og i øjeblikket har vi 10 robotter ude at køre i Danmark og Sverige, som analyserer de her ELISA-kits. Vi har valgt at bruge robotterne fra Dynex, fordi vi har fundet ud af, at de er de mest robuste og mest stabile robotter, og vi har en rigtig, rigtig fin servicepakke, som vi kan tilbyde sammen med robotterne. Dynex tilbyder 3 forskellige robotter. Der er den, der hedder Dynex DS2, som er et 2-pladesystem. Der er den, der hedder Dynex DSX, som er et 4-pladesystem. Og så er der den helt store Dynex Agility, som kan køre 12 plader på samme tid. De robotter, vi har ude at køre i Danmark, er Dynex DS2-robotten, som er en lille robot. Den har et meget lille footprint, så den fylder ikke ret meget på bordet. Og den er utrolig kompakt bygget, og de ting, der er i den, sidder sammen i moduler, der gør, at den ikke så nemt går i stykker. Det er et ufatteligt robust lille system. Når det gælder, hvad man kan analysere på sådan en robot, vi er biofarm-distributør, og vi har deres kits, og det er blandt andet mykotoksiner, altså svampegifte, det er allergener, det er hormoner og antibiotika, det kunne også være artsdifferentiering, vitaminer eller patogener. Og der findes meget andet. Det kunne også være sådan nogle ting som algegift eller andre ting, man vil kigge efter. Men alle de her kits kan sådan set implementeres på de her Dynex-platforme, som er åbne platforme. For at give en idé om, hvad det er for nogle type kunder, der bruger det her i øjeblikket, jamen så er det kunder som Valsemøllen, landmændene, altså de danske kornmøller. Det er også kontraktlaboratorier som SGS og Eurofins, og det er også, sådan nogle som Fibros, som er en prepacker, der pakker for andre. Det vi tilbyder, og vi kommer til at snakke om i resten af min præsentation her, det er den pakke, som vi mener er en 360-graders løsning omkring ELISA. Det første, det drejer sig om behovsafdækning, det vil sige, at vi finder ud af, hvad er det, du har behov for, og passer det, vi har til det. Det næste, det er, at vi giver dig et økonomisk overblik over, og kan det faktisk betale sig at automatisere det, eller er det faktisk billigere for dig at køre det manuelt. Det næste er så at sige, jamen de kits, som parametre, man ønsker at køre, har vi protokoller til det, og har vi ikke, jamen så skal vi have skrevet protokoller og validere dem. Det næste vil jo så være en eventuel installation og træning hos dig, og det kommer vi til at præsentere, hvordan sådan en forløb kan være. Så er der kunder, der siger, jamen vi er nødt til at skal validere det her, vi går efter en akkreditering, hvordan gør man det? Og til sidst, de sidste ting er kvalitetssikring, altså hvordan sikrer vi, at de resultater, vi får, de så faktisk også er valide. Og de sidste 2 ting, jamen det er lidt omkring den support, vi tilbyder, og ikke mindst den servicepakke, vi tilbyder omkring de her robotter. Når det gælder behovsafdækningen, jamen så starter det egentlig med, at vi kommer ud til dig, og du er også velkommen til at komme og besøge os her i Grenaa, og hvor du kan se robotten nede i vores laboratorier. Men på sådan et besøg, jamen, så drøfter vi de her punkter, der står her. Det første det er, hvad er din udfordring? Er det et kundekrav? Er det lovgivning, du skal leve op til? Hvad er det, der gør, at du kigger på sådan noget som det her? Det næste, vi vil kigge på, det er at sige, hvad er det så, at du skal teste for allergener, mykotoksiner, eller hvad er det for noget?
Så kan vi være inde og kigge på og sige, hvad er dine ønsker til kittet? Hvad ønsker du af limit of detection? Hvad ønsker du af limit of quantification? Det kan være lidt afhængigt fra kunde til kunde nogle gange. Det kommer lidt afstand på, hvad man producerer. Er det for eksempel korn, er det ikke tilfældigt eller ligegyldigt, om det går til foder, eller om det går til fødevarer. Der er forskellige detektionsniveauer, man skal leve op til, eller grænseværdier, om man vil. Det næste, vi snakker om, det er lidt om, hvor mange prøver der taler om, fordi det er det, der hjælper os med at vurdere, om du er bedre stillet med en manuel løsning, eller om vi skal kigge på en robot, en automatisering til dig. Så kigger vi også på, hvad der er vigtigt for dig, og det vil sige, hvorfor er det, eller hvad er det, du gerne vil opnå med det her? Er det tidsbesparelse, altså hurtige resultater, fordi det kan godt tage flere dage eller uger at sende prøver ind til eksterne laboratorier. Hvis det vil give værdi for dig at få resultatet samme dag, så er det noget af det, vi skal kigge på. Det kan også være, at man siger, at vi får ikke lov at ansætte flere folk i vores laboratorie, så vi har brug for at frigive folk fra at sidde og pipettere manuelt ELISA til, at det kører robotten for os. Det kan også være noget omkring præcision, at man siger, at vi vil simpelthen fjerne den menneskelige faktor, så vi vil have det her, det kører på en robot. Der er ligesom flere muligheder her. Så det næste, vi snakker lidt om, det er om det personale, man så har, om de kender til ELISA. ELISA er ikke svært at køre, men det kræver, at man har en baggrund inden for laboratoriebrug, og i hvert fald ved, hvordan man bruger en mikropipette, og at man kan bruge en vaskeflaske på den rigtige måde. Og er der behov for noget træning, vi skal ind og hjælpe med i den, hvis man ikke har de kvalifikationer. Så snakker vi om der skal laves valideringsarbejde, og til sidst, hvordan skal resultaterne så kvalitetssikres? Har man behov for at få noget referencemateriale med, eller hvor vi er henne? Og når vi har det information, jamen, så kan vi sådan set tage tilbage til vores kontor, og så kan vi komme med et forslag på en løsning til dig. Og det er jo baseret på de oplysninger, vi har fra den her behovsafdækning, vi har lavet. Det næste vil være, at sammen med med løsningen, jamen, så får du selvfølgelig også et overblik over, hvad koster de her ting. Og der kan vi jo lynhurtigt beregne og sige, hvad er den mest økonomiske løsning for dig. Det er ikke sikkert, at det er det, der er dit mål. Det kan være, at du egentlig vil have, at jeg er ude efter at spare noget tid. Så det er okay, at det måske ikke er det billigste, men bare det sparer mig noget tid. Men her vil man i hvert fald få et overblik over, hvad er forskellen i pris per analyse, hvis man kører det manuelt, hvis man kører det semi-automatisk, for eksempel vores Reader Smartbox-løsning, eller hvis man vælger at køre en robotløsning. Vi vil også give dig et overblik over, hvad skal du bruge af udstyr, og vi kan levere hele pakken, så vi tager også ansvaret for det hele, når man vælger at købe det for os. Vi giver også typisk en idé om, hvad er tilbagebetalingstiden, altså simpelthen laver en return on investment analyse til jer. Vi giver også oftest et tilbud på, hvad vil det koste, hvis vi skal ud og hjælpe jer med at lave valideringsarbejdet, men vi fortæller også gerne jer sådan direkte og siger, at det er sådan her, I skal gøre, og I kan få nogle rapporter, som vi har lavet for andre, og se, hvordan er det, vi har gjort det. Og til sidst skal vi igen snakke lidt omkring det her med kvalitetssikring med referencemateriale, og sætte nogle priser på, hvad koster det så? Sådan så, at til allersidst, når du får det her tilbud fra os, så har du et komplet overblik, som du kan sammenligne med, hvad det vil koste at få det analyserne lavet ved sit kontraktlaboratorie. Det kræver selvfølgelig, at vi skal have lidt informationer om dig, eller fra dig, omkring, hvad omkostningerne er, før vi kan gøre det. Er vi ude i, at det du ønsker at køre, er noget, vi ikke har en protokol til, jamen så skal vi jo have skrevet en protokol. Så det er vigtigt, at vi får dannet os et ret hurtigt et overblik over, hvilke kits er det, der skal køres. Er det kit, vi har, og vi sælger, jamen så har vi helt stensikre protokoller. Hvis det er kit, vi ikke har, og vi skal ud og finde dem til dig, eller det er nogen, du selv vil købe hjem og køre på robotten også, jamen så skal der bygges protokoller. Og det kan selvfølgelig også være noget, vi kan hjælpe med, men det er selvfølgelig noget, vi tager betaling for, hvis vi skal ud og gøre det. Når det gælder opsætningen af protokollerne, så er det meget vigtigt, at vi har en tæt dialog her. For det første er det vigtigt, at vi ved nøjagtigt, hvad det er for nogle kit, fordi at der er forskellige mikrotitterplader, og de kan have forskellige diameter eller højder og så videre. Så der skal vi ind og kalibrere vaskehøjder på vaskehovedet og sådan nogle ting. Det kan også være, at du har nogle ønsker til sporbarhed, som vi skal have med ind i det her.
Noget af det, vi også oftest kigger på, det er, de her robotter, de har ikke køleinkubatorer. Så det vil sige, at temperaturen i dit laboratorie er faktisk minimum af, hvad vi kan opnå. Og det kan være, at det faktisk bliver for varmt. Så det er noget af det, vi igen kigger på. Vi har prøvet også at køre ELISA i laboratorier, hvor man har haft aircondition, og det er ikke særlig heldigt. Der er man simpelthen i dag nået til den konklusion, at man er nødt til at slukke aircondition, når man laver selve ELISA'en. Og til sidst, så skal vi jo snakke omkring, hvordan vil du have din rapport, og hvordan skal den se ud, hvad information vil du have med i den. Og så laver vi de her valideringer af de her protokoller, altså vi simpelthen kører nogle kørsler med nogle kendte koncentrationer af et eller andet i, således at vi kan se, genfinder vi det, vi skal, og lever vi op til de krav, vi stiller til det. Og hvis man er henne, hvor man siger, jamen vi er interesseret i at køre 2 plader samtidig, jamen så skal der også laves tidsstudier, der ligesom viser, hvad kan man, og hvad kan man ikke. Og det betyder, at man vil få nogle tidsslots, hvor man kan sige, jamen når jeg har startet en kørsel, så kan jeg starte den næste efter 12 minutter, og indtil der er gået 35 minutter, for eksempel. Det er jo således, at den har kun et vaskehoved, sådan en Dynex-robot, så det vil sige, at den kan ikke vaske 2 plader på samme tid. Så derfor så er man nødt til at forskubbe de her ting. Men det er en relativt simpel ting at lave, men det er vigtigt, at man gør det. Når vi når derhen til, at det skal installeres og trænes, jamen så foreslår vi typisk sådan et program som det, I ser her. Selvfølgelig er det vigtigste, at der er den bordplads, der skal være, og strøm til stede, når vi kommer, således at vi hurtigt kan komme i gang. Og vi plejer at bruge den første dag på at få det sat op, og vi kører nogle kørsler og tjekker, at tingene de gør det, de skal. Dag 2, der skal vi have dig involveret, og det vil sige, der kører vi med dine prøver, og eventuelt med noget referencemateriale. Vi starter helt fra bunden med prøveforbehandling, gennemgår det. Nogle gange starter vi også med at gå igennem med dit personale omkring, hvad er det lovgivning, hvorfor er det, vi gør det her. Men det er igen op til dig, hvordan du vil have det skal gøres. Men vi går hele prøveforbehandlingen igennem og fortæller, hvad er det, der er det vigtigste, hvor er det, man ikke må springe over, hvor er der laves, og hvordan er det, man håndterer de her prøver, frem til, at vi får en rigtig prøve. Vi arbejder ud fra princippet garbage in, garbage out, så hvis ikke man har en god prøveforberedelse, ja, så kan man lige så godt lade være med at køre en analyse på det, fordi at prøverne, de skal være behandlet helt korrekt. Det næste vil være, før man starter robotten, det er, at man får vi snakker omkring, hvordan skal man håndtere reagenserne, som er med i kittet. Det kan være noget med, at de skal tages ud, så de opnår stuetemperatur, inden de skal på. Hvordan vi hælder dem i de forskellige container eller reagensrør, og hvor de skal stå hen på robotten. Robotten kommer altid ud og fortæller dig og viser, hvor skal tingene stå henne. Og den vil også komme ud og fortælle, hvis du har fyldt for lidt i reagensrørene. Der kommer den med alarmer, når den begynder at køre. Så det er det næste, der ligesom ligger i det. Og så starter man egentlig op med at programmere kørselen, og der har vi selvfølgelig danske brugsvejledninger med, men vi viser det også og snakker med jer omkring, hvordan er det så lige, vi gør det her. Så overvåger vi den første kørsel, hvor vi står og kigger på, hvad det er, den gør, og snakker omkring, hvorfor gør den sådan, og hvorfor gør den det her. Og vi snakker også om potentielle fejlkilder. En af de klassiske ting, vi altid bliver spurgt om her, det er at sige, kan den nu tabe en dråbe, når den nu kører rundt med det her væske op i pipetspidserne? Det er sådan nogle af de ting, vi snakker om. Og til sidst så kigger vi på resultatrapporten, og så laver vi ligesom en sidste revision på, om der er det, I ønsker, der skal være i den, det data og de views, som I gerne vil se. Til sidst så snakker vi omkring, hvordan er det så, vi vedligeholder robotten, hvordan lukker vi den ned, hvad er det daglige vedligehold, og hvad er det ugenlige. Det er ikke synderligt mange ting, man skal gøre, men det er vigtigt, at vi får snakket omkring det. Har man så valgt at sige, at vi vil gerne have lavet noget validering, så vil det typisk være det, vi starter med på dag 3, måske endda dag 4, 5 og så videre, afhængig af, hvor mange parametre man vil have valideret. Vi har før lavet for en kunde 4 mykotoxin-valideringsstudier på en uge. Det er hårdt arbejde, og det kræver fokus, og at man er til stede, når man gør det her. Det kommer vi til at snakke lidt mere om lidt. Valideringsstudierne. Jamen, hvis man ønsker en akkreditering, eller man vil gerne have noget dokumentation, der er over for en kunde, eller over for sig selv,
jamen så kan vi tilbyde at hjælpe jer med at lave et valideringsstudie, eller fortælle jer, hvordan I selv skal gøre. Vi laver det i henhold til den ISO-standard, der hedder ISO 5725-1. Det er i bund og grund, at man laver et spiking-studie med kendt referencemateriale i forskellige niveauer. Og den siger, at man skal lave minimum 5 kørsler, og det skal gøres i dobbeltbestemmelser. Og heraf kan et datasæt forkastes, hvis det er således, at det ene datasæt ikke ser pænt ud. Og så laver man ellers følgende statistiske beregninger. Man kigger på det her result overview, hvor man regner gennemsnit, standardafvigelse, CV% og trueness ud. Det har vi regneark, der gør, så i bund og grund skal vi bare taste absorbanserne for kørslerne ind, og så regner den det hele ud. Så skal der laves et trueness- og confidence-intervalberegninger og et evidence of difference med en 95% test. Og så laver man også det, der hedder en comparison of runs, og så til sidst så laver man en konklusion på det, og så har vi i bund og grund en rapport, som vi så eventuelt går hjem og sammenfatter alle dataene i til jer, så I får en færdig rapport, som I kan lægge frem til akkreditering. Det har vi mange års erfaring i at gøre, og vi har aldrig nogensinde endt med, at vi ikke har bestået. Vi bliver ved, til vi er i mål, og skal nok finde eventuelle fejlkilder. Og det er jo i bund og grund også i jeres interesse, at man ved, at den her maskine, den kan på 5 efter hinanden følgende kørsler med 5 forskellige prøveforberedelser med kendt referencemateriale, at den genfinder det, den skal. Når det gælder kvalitetssikringen, jamen, så er der en lang række ting, man kan gøre. Den, vi altid anbefaler, det er, at man forholder sig til QC-kriterierne i kittet. Der har vi nogle ting, som vi anbefaler. Vi anbefaler altid, at man kører dobbeltbestemmelser, så man kan se på CV-procenter. Man kan også gå ind og kigge på det, der hedder, inhibition, 50% inhibition, for at se, opnår vi det, og hvor meget må vi afvige på det. Når man ligesom kan se, at de her, der er også noget, der hedder BB over 0-værdier, når man ligesom kigger på det i henhold til kvalitetscertifikatet, som følger med kittet, så er der nogle procenter, der siger, så meget må jeg afvige. Og hvis jeg ligger inden for de kriterier, så er min kørsel godkendt. For mange møder man også kravet om, at man skal have en kendt prøve med et kendt indhold. Men det kan for eksempel være rigtig, rigtig svært med både med allergener og mykotoxiner, da det er jo ting, som ikke nødvendigvis er naturligt homogen til stede i prøverne. Så det drejer sig om at finde rigtig godt referencemateriale, som man kan bruge. Og vi har kunder, der køber det, som vi hjælper. Vi selv har noget, der hedder Trilogy, hvor vi kan sælge det i en naturlig matrice. Man kan fx få 500 gram hvede, der indeholder en bestemt mængde DON. Men jeg har også kunder, som laver deres egne, altså når de finder en positiv prøve, så gemmer de en stor portion af det, som de homogeniserer, og sørger for at lave noget arbejde på den, kører den et vist antal gange, hvor de kører den med, så de ligesom kan sige, jamen vi finder den altid inden for det her kriterie. Der findes også certificerede standarder, man kan bruge. Dem bruger vi typisk til, når vi laver de her spiking-forsøg til valideringsstudierne. De er simpelthen for dyre at bruge i det daglige. Man kan også vælge at deltage i ringtest. Der kan vi anbefale, at man bruger farpas.com. Det er i hvert fald en af dem, vi har set fungerer rigtig godt. Og Farpas, de tilbyder, ud over ringtest, så tilbyder de faktisk også QC-materiale, så det kan man også købe, og der kan man igen få det i en relevant matrice. Man kan selvfølgelig også vælge at køre noget med, som man ved er negativt, sådan som man er sikker på, at man ikke får noget baggrund. Det er også en mulighed. Og som jeg har nævnt lige før, så er det også en mulighed at køre sin egen referenceprøve, hvis man stoler mere på den og synes, at det er billigere at gøre. Når det gælder support, jamen, vi har en tech-support-afdeling, der i øjeblikket består af 2 personer, men snart udvides med en 3. Vi har også nogle serviceteknikere, der kan rykke ud, hvis man oplever, at der er et eller andet, der driller med de her robotter. Jeg vil dog sige, at
nogle af de robotter, vi har kørt siden 2008, og der er virkelig minimalt med problemer med de her robotter. De er uhyggeligt stabile, og hvis man gider at passe det daglige vedligehold på dem, jamen så er der ikke noget bøvl. Men selvfølgelig kan der være et eller andet, der bliver slidt ned, eller brændt af, eller et eller andet. Og der er vi der selvfølgelig altid, og tilbyder nogle servicepakker. Jeg kommer ind på lige om lidt til, hvordan man det er i bund og grund en forsikring, man køber sig. Derudover så har vi vores dygtige produktspecialister, som altid kan rådgive, hvis man lige pludselig finder ud af, at nu vil vi gerne i gang med et allergen mere, eller et mykotoxin mere, men så er de der og hjælper jer. Og vi har 23 års erfaring med ELISA. Det betyder, at oplever du et eller andet på dine resultater, jamen send os dine absorbanser, og så kan vi relativt hurtigt fortælle dig, hvad det er, vi tror, det er, der er sket, hvis der er et eller andet. Udover det, så har vi et commitment til vores robotkunder, der hedder, at vi har altid låneudstyr på lager, hvis at kundernes udstyr skulle stå stille. Og man kan sige, hvorfor tør vi tilbyde det? Ja, det gør vi, fordi at det er meget, meget sjældent, at det her det går i stykker. Vi har dog været ude, jeg tror 2 gange inden for de sidste 10 år, hvor vi har kørt i vildt dyr med en robot, og installeret på om aftenen og sat den op, sådan, så kunden var klar til at køre igen dagen efter om morgenen. Fordi de her analyser er tit og oftest meget kritiske. Det kan være, at man screener indkommende lastbiler med korn, og at de her biler, de holder altså og venter på, at resultatet på kornet, det bliver lavet, og den får ikke lov at læse af, før man har resultatet. Udover det med udstyret, jamen så har vi selvfølgelig alt det kit og plastik, som robotterne det bruger, det har vi altid på lager. Og vi sender dag til dag, så det vil sige, bestiller man for eksempel på vores hjemmeside i dag, og så slipper man også for ekspeditiongebyret, og så har man det dagen efter. Derudover så er det en af vores forpligtelser til branchen, det er, at vi altid holder jer opdateret på nye trusler. Og det gør vi ved vores kundebesøg. Vi kommer gerne ud og besøger jer en gang om året eller 2 gange om året, hvad der er behov for. Derudover så er der den her slags webinar, men vi har også vores både digitale nyhedsbrev og de printede nyhedsbrev, som vi lægger i alle kasser, der går ud, således at kommer der noget nyt omkring et eller andet, jamen så vil man blive mindet om det, hvis man ellers kigger i de ting, vi sender ud. Og så er der en ting, som er vigtig i hvert fald, det er, at vi har altid troet på, at rådgivning omkring den her type produkter, den skal være gratis. Og det holder vi stadig fast i, at det er. Så det vil sige, at man er altid velkommen til at ringe til os og få en dialog omkring et eller andet og en problemstilling, og så kommer vi med vores bedste bud på hvordan det kan løses. Og så vil jeg sige til sidst, at vi jo, som det fremgår af det her, at vi er meget mere en leverandør, vi er en partner. Og sådan ser vi på det arbejde, vi laver, og specielt med de her robotter, fordi at det er en kompleks løsning, som vi gør meget, meget, meget simpel. Det at man kan få de her robotter til at køre i nogle gange støvede miljøer og så videre, det fortæller noget om, hvor troværdige de her løsninger de egentlig er. Til sidst lidt omkring vores servicekoncept. Man kan sige, at man bestemmer selv, hvor godt man vil sove om natten. Vi tilbyder ligesom 3 forskellige servicepakker. Vi har det, der hedder Light, Basic og Premium. Light, det er i bund og grund, at man bare ringer efter os, hvis der er behov for noget service, og så sætter vi os i bilen og kører ud, og man bliver så afregnet for den tid og den transport, der er indgået i det. Den inkluderer ikke låneudstyr og reservedele, det vil sige, at når der skal skiftes, jamen, så betaler man for reservedelen, og hvis man skal låne noget udstyr, så kommer der en eller anden lejepris omkring det der. Hvis man vælger Basic-pakken, jamen, så har man gratis tilkald plus 2 årlige servicebesøg, som vi passer ind, hvor er det ene af UCAS akkrediteret. Så det vil sige, der får man simpelthen en rapport med en kongekrone på, der viser, at vores instrument det er serviceret, og at det måler korrekt. Men pakken inkluderer ikke reservedele. Den sidste, det er i bund og grund vores premiumpakke, og det vil sige, det er jo faktisk en fuldstændig carefree løsning. Det er den, hvor man ved, at jeg betaler det her beløb om året, og der kommer ingen forudsete omkostninger. Er der noget, der brænder sammen? Vi skifter det bare. Skal vi komme 5 gange på en måned, så kommer vi 5 gange på en måned. Og man kan sige, hvorfor tør vi tilbyde det? Ja, det gør vi igen, fordi at vi ved, at de her robotter, de er
utrolig stabile, og det er sjældent, at vi ser, at de her ting, de sker. Så det er både godt for dig som bruger af den, men også godt for os, der servicerer